Greve? Ja. Hvordan er det at være på træningslejr? Jamen, det er super dejligt. Det er godt at være nede i varmen og ikke rende rundt i bidende kulde derhjemme. Jeg har hørt, det har været lidt blæsvejr også, så det er dejligt at være i de her omgivelser. Det giver lidt energi, når man står op om morgenen, så det er fedt. Vi talte jo sammen lige starten af preseason, da I kom tilbage, og du var sådan lidt usikker på, hvor Jesper Sørensen så dig henne på banen. Har du fået mere svar på det nu? Jamen, vidste vi i virkeligheden, hvem der blev træner på det tidspunkt, hvor vi... Ja. Hvor gjorde vi det? Ja, ja, det kan godt være. Jamen, det er rigtigt. Det var vi lidt i tvivl om. Men jeg har så spillet på den her en af de her sekser positioner her til at starte med, så det har været spændende. Ja, kan du sætte lidt op på, hvordan du selv synes, de her første tre træningskampe er gået for dig personligt? Jamen, jeg synes, det har set fint ud. Jeg føler mig i rigtig god form, og har ligesom taget den form, som jeg synes, jeg fik i efteråret med ind her i foråret. Så jeg synes, det har set rigtig fint ud, og føler mig rigtig godt tilpas på banen, og jeg er også på den her lidt nye, uvante position for mig. Men prøvede det jo allerede lidt på den anden side af nytåret, så det er spændende. Kan du prøve at fortælle lidt om din rejse fra venstre kant i Randers til sekser i Brøndby? Ja, men det er klart, at jeg tror også, at i sin tid blev jeg nok hentet som en, der sådan skulle ligge i det, hvad kan man sige, det næste rum, som er på banen, hvor at jeg måske nu er faldet et rum tilbage i forhold til, hvad jeg var vant til i Randers. Så det er klart, det er en lidt anden rolle og nogle lidt andre opgaver, som jeg nu umiddelbart står overfor med, i hvert fald når jeg spiller på den her sekser position. Så det er klart, at i Randers var det jo primært mig, som skulle være den kreative kraft på banen og lå også højt i sådan antallet af skabte chancer og scoret pænt med mål og assist og sådan noget. Det er klart, at det håber jeg selvfølgelig også, at jeg kan bidrage med, og det, som jeg tidligere har sagt, så synes jeg også, at midtbanespillere, især i Brøndby, skal score mål og lave assist, så det håber jeg også, at jeg kan bidrage med. Men det er klart, at jeg måske lige faldet et rum tilbage i forhold til, hvad jeg er vant til, men synes, det er spændende at kunne være med til at bygge spillet op, og kan godt se, at jeg også har nogle kompetencer, som kan komme i spil der. Ja, hvad er det for nogle kompetencer? Har du talt med trænerteamet om, hvad det er, der gør, at du passer så godt til den position? Jamen, det er klart, at jeg er måske lidt en type, der måske kan bringe nogle lidt flere ting end bare sådan, hvad skal man sige, det formelle i, hvad en midtbanespiller, altså transportspillet, hvor man bare flytter bolden fra A til B, der er det klart, at der har jeg måske også den fordel, eller det, at jeg også kan drive spillet ned fra den position af, og har nogle egenskaber i forhold til at kunne måske tage den med forbi en mand en gang imellem, og tage bolden med i fart ind i nogle rum, hvor mange nogle af vores andre centrale midtbanespillere måske er mere sådan deciderede sekser-typer, som så har nogle andre kompetencer. Og vi spiller jo med to sekser, hvilket jeg også tænker en af grundene til, at den her rolle passer der godt, snarere end at spille sådan en ene sekser måske. Ja. Kan du fortælle lidt om sådan samarbejdet med den anden sekser? Det kunne være Bell eller Vas eller ja. Slimane eller hvem der nu ligger der. Og positioneringerne jer imellem? Jamen det er klart, at hvad hedder det, der kigger vi selvfølgelig på, at der er nogle rum, der ligesom skal udfyldes på banen. Og der er det selvfølgelig klart, at der kan det godt være, at jeg en gang imellem skal søge rummet lidt længere op. Men det er klart, at det er vigtigt, at vores to sekser ligesom binder deres midtbanespillere og finder nogle gode rum derinde bagved, hvor noget af det, vi især har arbejdet med, er, at vores midterforsvar skal lidt tættere på presset, så vi midtbanespillere får lidt mere tid til at vende og tage nogle gode fremadrettede beslutninger, når vi får bolden, fordi at vi netop spiller en af deres offensive spillere væk, hvis det er, at vi kommer tæt på presset med vores midterforsvar. Og så er det så klart, at hvis man kigger lidt længere op, så er det selvfølgelig vigtigt, at vi kan finde nogle af de mellemrumstyper, vi har lidt længere fremme på banen, til at udfylde de rum, som der er lidt længere op på banen. Hvor meget frihed har du i forhold til det offensive spil, for eksempel? Jamen, det er jo klart, at frihed er jo nogle gange noget, du selv tager dig, eller hvad man siger. Men jeg har egentlig følt, at jeg har haft en god frihed her i de her tre kampe, som vi har spillet indtil videre.
og har da ikke, hørt noget for, at jeg har taget et løb med bolden eller noget en gang imellem. Så det går ud fra frihed, men det er klart, at når man spiller sekser, så skal man selvfølgelig være mere ops på, at spillet også går den anden vej en gang imellem. Så det er selvfølgelig klart, at det er vigtigt, at vi har nogle punkter inde centralt i banen, så vi ikke bliver alt for åbne bag til. Ja, hvad har sådan været den største omstilling for dig i forhold til for eksempel det defensive arbejde? Jamen det er klart, at man selvfølgelig skal være mere ops på, når man taber bolden frem i banen, at man ligesom skal stå i en god position, så vi hurtigt kan få generobret bolden igen. Der er selve positioneringen lidt anderledes på sekserpositionen, hvis man er lidt længere frem i banen. Mm. Og lige her til sidst, nu har du spillet rigtig meget i efteråret, var en af de bedste igennem hele efteråret. Ser også ud til at blive, i hvert fald hvis du fortsætter, fast starter i foråret. Hvordan har du det med også at skulle tage mere ansvar på banen og få mere ansvar af træneren? Nej, men det synes jeg kun er fedt. Jeg synes også, jeg har også en alder nu og har været i gamet og Superligaen i mange år efterhånden, så det er klart, at det er også noget, der er med til at tænde en, at man kan tage og skal tage lidt mere ansvar. Nu har vi jo mistet en, som tog rigtig meget ansvar, så det er klart, at det ansvar skal måske lægges ud på lidt flere skuldre nu, og der håber jeg, at jeg kan være med til at ligesom lette den byrde lidt.